Hej dudes, det er Gungine, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Turmoil Expert Mode, hvor vi lige nu kæmper lidt med, vi har lidt flere problemer, end jeg egentlig havde regnet med, vil du ind i. De andre her er mega syge til at finde olie, og de bruger ikke rigtig så mange penge. Det er mig, der bruger mega mange penge. Ja, jeg har brugt rimelig mange penge i forhold til de andre, men jeg tror, det er med til ligesom at putte os foran. Vi snakker om i sidste afsnit, at det første, vi skulle købe, det var vores drill, og jeg tror, vi gør det. 30.000, det er rigtig, rigtig mange penge, men jeg tror, vi gør det, så vi kører vores drill. Fordi så skal vi ikke tænke på de her fucking sten mere. Vi har ikke haft store problemer med dem nu, men vi risikerer virkelig at løbe ind i problemer lynhurtigt. Også fordi vi har ikke haft scanneren, så enten skulle vi købe scanneren, så vi kunne prøve at komme udenom de her, eller også skulle vi købe drillet. Ved du hvad, jeg tror faktisk, vi kører... Skal vi ikke købe scanneren? Jeg tror, vi kører scanneren. Fordi så kan vi scanne os udenom stenene. Er det ikke årsigt? Vi kører scanneren. Nu er det gjort. Vi kan ikke lave det om nu. Det kan vi sagtens. Men vi gør det ikke. Vi køber scanneren. Easy peasy lemon squeezy. Lad os se, om der er noget inde i salongen, vi gerne vil have. 5.000 for en rigtig god pris her faktisk. Den tror jeg faktisk, vi tager. Right Ink. Haps, den tager vi. Og Barney, hvad har du? Spillage Finds. 50% rabat. Yes, sir. Okay, nu har vi ikke så mange penge tilbage. Så lad os få købt noget land og komme ud og få that oil mains. Lad os se. Det her kunne godt blive rigtig godt, men det kunne også blive endnu bedre længere nede her. Vi kan prøve at gå op den her, men jeg tror ikke, vi får den der, medmindre vi vil byde for den. Men det gør så. Nej, det der. Jeg tror, at det her kunne være endnu bedre måske. Vi finder ud af det. Eller også det her epicenter, vi ved det ikke endnu. Ah, jeg tror, det er fint. Til 2.000, der tror jeg, det her er et awesome stykke land. Så lad os få... Okay. I spiser noget skyld. Vi har allerede en diamant. Okay. Der er også. Dowser og en mål til at starte med selvfølgelig. Vi skal have diamanten. Vi kan lige så godt få diamanten. Og vi bygger herovre ved Right Ink. Fordi vi kommer næsten kun til til at sælge til Right Ink. There we go. Og lad os bare bore det over af. Men mens vi bor, kan vi måske... Hvordan er, lad os lige få to heste. Inden jeg bruger alle mine penge på alt muligt. Lad os lige få nogle heste. Og har vi penge til at... Vi kan godt scanne her. Vi scanner. Det er... There we go. Kæmpe olie den der. Perfect. Hvor nu, mand? Gør sådan den der. Jeg er allerede nu glad for, at vi vælter at få scanneren. Åh, fedt, du også fornæg. Mega cool. Okay, så er vi ligesom i gang her. Lad os bore ned den her også. Med det vundt. Og vi kan lige så godt bore ned den her, når vi har fundet den. Det er easy peasy lemon squeezy. Lad os bare få to heste mere, tænker jeg. Det er, fordi jeg kunne godt tænke mig lige at opgradere den her. Fordi den der er rimelig stor, den der kunne godt være okay stor. $350, come on. Yeah, there we go. Upgraded. Okay. Fordi hvis de er store nok, så skal vi allerede nu i gang med at have olien op. Easy peasy, lemon squeezy. Sådan. Og måske, jeg ved ikke, om vi skal bygge en rig mere. Jeg tror, vi bygger en rig mere. Ja. Oh, der er mega meget olie her. Hvad skal der ske for det? Alright, lad os se, om vi kan finde den, du har fundet til os her først. Der. Jesus Christ. Den tager vi. Ja. Den er stor, mand. Lad os opgradere den her. Oh no. Okay, nu skal vi bare have heste. Okay. Opgradere den her. Jeg tror, vi har fået et rigtig, rigtig godt område her. Jeg tror, vi har et awesome område. Jeg tror faktisk, vi skal have en rig mere. Hvis vi gerne vil have alt det olie op, så tror jeg helt seriøst, vi er nødt til at købe en rig mere. Okay, lad os starte med. Vi skal have nok heste lige nu. Hvor mange har vi nu? 10 heste. Alright, lad os opgradere dem også. Boom. Så langt, så godt. Jeg tror, vi bygger en rig mere. Lad os bare bygge der. Og så bor vi ned i den her. Og vi bor ned i den her. Og så lad os se, om vi kan finde den her. Jeg har fået det mere her. Ja, den er nedenunder der. Vi kan ikke bo igennem her, så vi skal... Enten skal vi udenom alt det her. Eller også skal vi sige... Fuck it til den der. Det her, det er jo lort, kan I godt se. Og alligevel ikke. Jeg tror, vi kan gøre det. Lad os gøre sådan den der. Sådan der. Og sådan der. Jeg tror, det der bliver rigtig godt. Jeg tror, det bliver awesome. Jeg tror, vi skal have flere heste. Sådan der. Nej, og vi har en god pris konstant herovre. Så vi skal ikke koncentrere os om, at vi skal have stockpile noget. Vi skal bare have olien op.
op og solgt. That's it, man. Det er det eneste, vi skal koncentrere os om. Hvem er der fløjter? Hvem er der pifter hele tiden? Okay, ved du hvad, lad os opgradere den her også. De har fucking fundet mere olie her. Det er jo vanvittigt, det her. Der, jeg ved ikke, hvor din olie er henne. Hvor var der en til, der fløjtede? Var der ikke to, der fløjtede? Det kan der så ikke okay, være. Vi har kun dig, der fløjter. Okay. Kan det være her? Kan det være en... Kan ikke være den der? Det er den samme, er det ikke? Jo, det er den samme. That's the same. Alright, lad os lige få nogle dagser med ned. Bare for, så vi får fundet al olien. As soon as possible. Jeg ved ikke, hvor den olie, du har fundet henne. Jeg ved det ikke. Den kunne være her, men jeg tror det ikke. Nå, gør sådan, den er. Jeg tror ikke, den er der. I see it now. Okay, så vi opgraderer den der. Den der. Pulsen er faktisk bedre herovre, så lad os lige få lidt hæsse derovre. 1, 2, 3, 4, 5. Nej, det er da... Kan vi ikke have 25 heste nu? Sådan. Max heste. Max heste, basser. Nu skal vi bare have olien op. Det er ikke sikkert, vi finder med olie. Det kan være, vi har det hele nu. Det er også fint. Det er også fint nok. Det er fint nok. Jeg ved ikke, kan vi... Når nu den her tom for eksempel, den ser ud som om vi får tømt den jævn snart. Kan vi så få de andre rigs til at koble på her og hjælpe med at suge op herfra? Det kunne være meget fedt, hvis man kunne det. Seriøst, er der ikke noget olie herovre heller? Jeg kan ikke forlige mig med, at I ikke finder mere olie nu. Okay, alle sammen herovre. Der er nok bare ikke mere olie. Alright, fair nok. Vi finder alle olien. Og nu får vi skal bare den op. Vi skal bare have olien op. Bum. Like this. Sådan der. Fordi hvis nu siger, forbinder den der. Lad os prøve at se, om det giver noget. Ja, så suger den også olie. Lad os opgradere den også. Bum, jeg ved ikke, om det giver mening sådan lige umiddelbart. Nu gør vi det. Nu har vi gjort det. Vi har gjort det, mans. Like this. Alright. Så vi kunne rigtig godt bruge mere width lige nu. Men det har vi altså ikke. Altså ikke noget, der kan gøre. Så enten skal vi have en rig mere ned, så vi kan få fat i det her olie hernede. Jeg tænker, vi skal jo have det her olie hernede. Vi skal simpelthen have det her olie hernede. Så vi kunne... Bo udenom og bo os selv ned. Det kunne vi faktisk godt. Det vil give lidt i hvert fald. Det vil give lidt. Jeg gør sådan den der. Jeg tror ikke... Vi kunne selvfølgelig prøve at komme udenom med den her. Det kunne vi godt. Det er... Nej! Ikke den sidste! Nej! Okay. Den blev annulleret. Okay. Men så kan vi nok ikke komme herned alligevel. Kan vi? Nej, det kan vi ikke. It's not gonna fly, man. Det kommer ikke til at ske. Opgrader. Fordi vi vil have al olien op. Vi vil have al olien op. Koste hvad det fucking koste vel. Jeg vil have de åndssvage bonuser. Det skal bare være nu. Upgrade, man. Lad os prøve at se, om det her giver noget. Ja, det gør det. Den suger meget her i hvert fald. Lad os få dig... Nej, det var ikke det! Okay, det er måske fint nok egentlig. Det gør måske ikke noget. Alright. Ah ja. Stiger prisen? Nej, det gør den ikke. Fint. Suge olie. Give me that sweet oil, mans. Boom. Sådan der. Okay. Hvor meget olie? Den er tom nu. Og... Den er også tom nu. Perfect. Skal vi bare den sidste her? Okay, det var ganske udmærket. Jeg skulle bare lige have solgt det sidste olie. Yes. November måned, og vi er allerede færdige. Det er godt. Withdraw land lease. Bonusser. Please sige, vi får bonusser. Det ved jeg faktisk ikke. Det gør vi i expert mode. 30.000 kommer op på. 3.000 bonus. $166 tilbage i lease. Land payback thingies. Awesome. Jeg tror, det her var rigtig, rigtig godt. Jeg tror, vi fik mest ud af det område. I forhold til, hvad vi kunne. Og vi har også fået mere end alle de andre. Vi er på vildt til at spille. Og vi har en diamant nu. Og jeg tror, vi kan bruge den, når vi skal vælge land. Men jeg ved ikke, om vi venter til næste område måske. Det tror jeg måske lidt, vi gør. Lige nu kunne jeg rigtig godt tænke mig at have with. Er vi klar til det nu? Nu skal vi have branch. Top with. Vi skal have den, man. Vi skal simpelthen. Og workshoppen har du... Speed. Der er også speed. 15.000. Jeg ved ikke, om det er 15.000 hver. Lad os lige komme i salonen. Ja, det er i hvert fald ikke... Det tror jeg simpelthen ikke er pengene værd.
Interest rate. But it's fine. Okay. Alright. Lad os prøve at se, hvor godt et stykke land vi havde, og hvor godt et stykke land de andre havde. Så vi havde et ganske udmærket... Vi har alle sammen haft et ganske udmærket stykke land, faktisk. Men jeg tror... Okay, vi kan ikke bruge diamanten her. Kan vi? Nej, det kan vi ikke. Jeg tror, når vi når til næste område, så tror jeg, vi kan bruge en diamant på at... Jeg tror, vi kan bruge den på at få udpeget et godt stykke land. Men lige nu, der må vi gætte os lidt frem. Men jeg tror... Jeg tror faktisk, at vi kan gå den her vej og få noget rigtig godt. Ja, de kommer til at slås om det her nede. Jeg tror, fordi der er 43, jeg tænker, at den er 45 der, og så 50 der, eller sådan noget. Det kan være, det kan være. Og nu køber han drill. Undtagen Larry. Larry stockpiler bare penge helt vildt. Jeg tror faktisk, vi kan sælge den her... Kan vi ikke sælge den her diamant på en eller anden måde? Diamonds. 1400? Det er overhovedet ikke nok. Vi gemmer den. Vi gemmer den i hvert fald lidt endnu. Jeg ved ikke, om vi kan have flere end en diamant. Sorry. Lad os komme i gang. Let's do this shit, man. Okay, der er så. Hey, der er ikke nogen diamant her, tydeligvis. Crap. Okay, olie. Der. Lad os få to heste til at starte med, så jeg ikke lige pludselig står og mangler heste. Scan. Den er lige der, den ikke? Yes, sir. Og der er en her også. Perfect. Og så lad os få en rig mere ned her. Få hesten i gang. There we go. Så er vi allerede i gang. Olie. Vi tror faktisk, vi skal have flere heste. Ja. Den der. Vi er faktisk ikke. Okay, jeg tror... Har vi nok heste nu? Lad os få to mere. Nå, prisen er dårlig derovre. Det er over alle sammen derovre. Alright. Så lad os prøve at se, om vi kan scanne os til det, de har fundet her. Okay, hvis nil. Der og der. Easy peasy, lad mig skyde. Okay, flere drager sådan ned. Sådan der. Jeg tror faktisk, vi skal have flere heste. Lad os få... Vi skal have flere heste. Lad os få fire heste mere. Mere olie. De har alle sammen fundet mere olie. Okay. Lad os lige opgradere vores hestevogn her. Bum. Og så skal vi lige have lidt... Ja, de har fucking alle sammen fundet olie. Den er der. Og... Hvor har du fundet olie henne? Crap! Ah, det er... Sådan der. Okay. Vi skal have det der fucking drill også, for det er alligevel jævnt. Det er alligevel jævnt, de her tænder. Det er... Lots of oil, mains. Opgrader den der. Flere heste. Like this. Sådan der. Okay, der var en mere. Du har fundet olie lige her. Ja, men det er så smukt. Okay, flere dags og noget. Undskyld. Og selv. Alt sammen selv herovre. Prisen er vanvittig derovre. Og er vi ved spinach? Okay. Nu har vi 20 heste. Og de er opgraderet. Okay, og de har alle sammen fundet olie. Nej, okay, to har man fundet olie. Det er alligevel vildt. Ikke alt sammen. To af dem har fundet olie. Åh, seriously? Sådan er, nu kan vi ikke have flere heste. Hvor er den olie, du har fundet her, Basmand? Jeg kan ikke se den. Lad os prøve at se, om vi kan finde din olie i stedet for. Det er jo den anden dukker op, når vi kommer ned. What? Hvor er den henne? Ej, det er lort. Til gengæld. Okay, lad os bo hernede. Lad os bo herover. Leder du efter olie, eller står du bare og holder pause? Hvad fanden sker der? Okay, det var alt sammen. Right, there we go. Oh, for meget olie op, mans. This is great. This is awesome. Okay. Ikke for noget. De står stadig og danser der, så vi ved, der er olie her et eller andet sted. Vi kan ikke se den endnu. Det er altså jævnt irriterende. Okay, så vi ved, at vi kommer til at skulle opgradere dem her i hvert fald. Så nu kan vi lige gøre andet end at håbe på, at vi snart finder det, at vi... Lad os lige få en dags med ned, så vi er sikre på, at vi får alt olien i hvert fald. Bum. Opgradere den der. Hvor er olien henne her, mand? Okay, vi har ikke fundet noget olie endnu. Indtil videre går det lort med at finde det her olie her. Men jeg tror, det er det sidste olie, vi mangler. Alright.
Så vi borer ned her også. Så den er også klar til at assistere lige så snart vi forhåbentlig snart finder det olie, der måske, håber vi, er her et eller andet sted. Åh, vi har ikke fundet det endnu, mand. Hvor er det vildt alligevel. Vi er juni måned, og vi er ikke engang helt lagt ned. Det synes jeg er jævnt irriterende, faktisk. Det kunne spillet godt lige til at gøre bedre. Den er opgraderet. Okay. Så meget olie er der faktisk ikke at hente i det her område, ser det ud til. Okay, her. Nu kører vi. Bor. Vi ved ikke, hvor stor den er. Vi er snablet ned i den nu i hvert fald. Så langt, så godt. Okay, så får den ikke noget den her vej, eller? Den får lidt den her vej. Ikke særlig meget. Lad os opgradere den her. Jeg ved ikke, hvordan man opgraderer et bord så langt nede. Men der vil jo, vi opgraderer den, får vi endnu mere olie op. Okay, alt sammen herovre. Prisen er bedre herovre. Jeg synes, vi har været okay heldige med priser, faktisk. Tænk jer, om vi ikke var heldige med at finde den olie. Der var ikke bed. Okay, vi kan ikke gøre andet end vente. Vi kan ikke gøre andet end bare vente lige nu. Vi kan opgradere den her til gangen, og vi kan bruge den her. Så vi får tømt den der også. Like this. Swoop. Hvor opgraderer de her to. Årh, hvor irriterer mig, om vi ikke får fundet den her olie nu. Vi er i juli måned nu. Hvad laver du, spil? Kom nu. Så bliver den der fortømt, den der. Let's get this done, mans. Okay, vi er stadig okay med pris. Ikke noget fantastisk. Nu falder den faktisk en lille smule. Men jeg tror ikke, vi gider. Vi får så langt ind i perioden ud til at stockpile. Med mindre, at den falder fuldstændig vanvittigt. Så går hvad vi gør det alligevel. What? Seriously? Hvor er du henne, olie? Har vi overset den eller noget? Ej, vi har en mand. Den er der ikke. Der er ikke en skid olie. Du står og lyver. Den er der. Crap. Okay, men den er ikke så stor. Alle sammen herovre. Alle sammen derovre. Den her nede kunne egentlig godt være okay. Okay, den er ikke så stor. Okay, så skal vi bare tømme den her nu. Det eneste, vi skal nu, er at have tømt den her. Op på der. Og opgrader. Der vi går. Så vi bare tømme den her. Så er vi home free. Så har vi fået al olien. Ikke fordi der var vildt meget olie i det her område. Men okay. Der var okay med olie. Svup. Sådan. Vi skal have. Har vi fået with? Har vi købt den sidste with? Det har vi måske. Har vi with 3 nu? Har jeg købt den? Nej, det har jeg vel. Har jeg synes købt den? Jeg kan slet ikke huske. Nej, det må jeg have gjort. Sådan. Nu suger vi den i hvert fald her. Svup. Hvorfor ikke mere end det her? Så opgraderer der. Det er nok lidt spild at opgradere alt det her. Nu får vi gjort det. Det er totalt spild. Okay, alle sammen herovre. Det var totalt spild at opgradere. Men vi fik gjort det. Så det er altid noget til. Jeg ved det ikke. Alright. Sidste olie solgt. Vi er i oktober måned. Okay, vi er effektive nu til at få olien op. Bum. Al olien solgt. 3.000. De 3.000, de er altså rigtig gode at få hver eneste gang. Se, okay, vi ligger faktisk på en tredje plads her. Men stadig, det er okay. Det er ganske, ganske udmærket. Jeg ved ikke. Vi købte ved 3. Jeg har bare fuldstændig glemt. Hvad skal ske for det? Alright. Jeg tror ikke, vi skal noget for dig. Stables. Vi kunne godt tænke os speed måske på et eller andet tidspunkt, men maximum efficiency. Jeg skal ikke nu. Salongen, hvad kan I tilbyde med her? Den er god, den er. Den tager vi. Den er ikke god. Den er næsten dobbelt så meget for få kroner mere. Det er lort. Det tager vi ikke. Lad os få et awesome nyt stykke land. Altså, det var ikke så godt, det stykke land, jeg havde. Men jeg tror måske, vi kan. Det her bliver godt. Yes. Det bliver godt, det her. Det er en guld. Eller, det er ikke en guldgruppe. Det er en oliegruppe. Det tror jeg. Jeg tror, det bliver mega. Åh, Jesus, gå lige amok, mand. Gå lige fuldstændig amok. Er der noget mere, vi mangler? Drill kunne. Skal vi købe? Nej. Nej, jeg tror godt, vi kan klare os. Bare med scanneren. Det, jeg godt skulle tænke mig, det er size på scanneren. Det gør vi. 15.000. Og så tror jeg også, vi har de opgraderinger, der umiddelbart lige skal til.
sådan det næste lange stykke tid i hvert fald. Lad os prøve at se, hvordan det går. Lad os prøve at se, hvordan det går. En diamant, seriøst. Eller også kan jeg bare ikke have mere end en diamant. Det er en af de to ting. Okay, og prisen er rigtig god herover hele tiden. Så vi skal ikke stockpile noget, vi skal bare sørge for. Lad os bare gå to hest med sammen. Vi skal bare sørge for at sælge til den rigtige hele tiden. I stedet at finde olie. Det er et awesome område der, jeg ved det. I know it. Der. Lige præcis. Så er vi ligesom i gang. Bum, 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 bum. Det er en fiskestang. Kom og prøv med en fiskestang. Okay. Vi skal have to heste mere. Og så skal vi have en rig mere ned. Åh, priser meget bedre herovre. Alle sammen herovre. Okay. Det var for meget. Det var ikke nogen grund til at bruge $500 på. Gør sådan der. Finder vi den der. Der er jo så mere ned. En hest. Skal i hvert fald have mindst en hest mere. Okay, nu skal vi gøre sådan her. Sådan der. Jeg tror faktisk, vi skal have 1, 2, 3, 4 heste mere. Sådan der. Fordi de finder masser af olie i den her. De finder... Oh, du får noget olie nedenunder der. Mega fedt. Men lad os prøve at starte med at finde den her, faktisk. Der. Nej. Åh, den er sikkert nedenunder den der åndsvær sten, er den ikke? Jo. Kan vi komme nedenunder der? Jeg tror, den her går hele vejen. Nej, vi kan komme den her vej med. Går den hele vejen, den her åndsvær sten? Åh, tilfældighedsfund. Okay. Sådan der. Bum. Upgrade. Upgrade, upgrade, upgrade. Så skal vi få den der opgraderet. Upgrade, upgrade, upgrade. Og så opgraderer den her igen. Bum. Easy peasy. Lemon squeezy. Hvor har vi mere fundet? Du har også fundet olie. Det er. Vi skal have flere heste nu. Tum, tum, tum. Okay, vi kører max heste nu. Eller, nej, okay, 20. Vi har 20 heste nu. Prisen er faktisk bedre her. Skal vi lige sende dem herovre, bare lige ganske kort. Sådan der. Bum, easy peasy. Lemon squeezy. Så nu prøver vi at finde den olie, du har fundet her. Det er. Jeg er så glad for min scanner. Jeg kommer hurtigt langt omkring. Det er fordi for min scanner. Med min scanner, der går det let som ingenting. Sådan der. Okay. Nej! Nej, skal du ikke bort den anden vej, din kæmpe torsk. Okay, lad os lige få en dags mere ned her. Okay, og så alle sammen herovre. Okay, der er faktisk en vej igennem her, ser det ud til. Lad os prøve. Ja. Hvor har vi fundet olie? Det har fundet olie. Der er meget sten her, der ikke? Okay, de er alle sammen derovre. Jeg tror, vi skal køre max-testene. Fordi så er de ude af verden. Så skal I ikke tænke mere på det. Okay, så vi skal have dig her. Der. Sådan. Så skal vi bare koncentrere os om at tømme den her gigantiske, mega kæmpe fede oliepocket her. Det gør vi sådan den der. Og vi gør sådan den her. Like this. Så langt. Så gør vi opgraderer den her også. Og vi opgraderer den her en gang mere. Åh, vi får meget olie op nu. Det er lige før vi får så meget, det bliver et problem. Det er tæt ved at blive et problem. Vi skal have større heste. Vi skal have større alt muligt. Men prøv at se hvor meget olie der er. Jeg vil have det hele. Jeg vil have al olien, tak. Skal vi op på den? Jeg tror godt det kan svare sig op på den her også. Nej, det er måske ikke sikkert. Det er ikke sikkert vi heste til det. Okay, den her bliver tør lige om lidt. Så får vi lidt. Okay, sådan her. Nu går det godt. Nu skal vi bare tømme den her. Lad os prøve at se, om vi kan... Jesus Christ, der er meget olie. Okay. Det går pænt stærkt med at tømme den her. Vi behøver ikke bygge mere i hvert fald. Skal vi lige have en dagsom ned? Jeg tror sådan set, vi har styr på, at der ikke er mere olie. Men lad os lige få en dagsom ned. Bare for en god undskyld. Hold da kæft, der er meget olie den her, mand. Åh, sindssygt! Det føles godt der. Og dagsom finder selvfølgelig ikke mere. Det er fint. Så skal vi bare solgte det sidste olie. Like this. Boom. Withdraw land lease. Vi gjorde det. Al olien fundet. 40.000. Lige ned i foret. Jesus Christ. Det var rigtig godt der. Det var rigtig godt der. Der kan de andre ikke være med. Det kunne de godt. Oh,
Hvad sker der for Lisa? Jeg er bare lige foran med et mulehår. Nej, jeg er foran med et mulehår, men jeg synes selv, det gik mega godt der. I have an announcement to make. I will soon retire as mayor. My successor will be one with the most shares of my time. Okay, så nu begynder aktie... Jesus, crap. Lad os lige starte med at få et godt stykke land her. Fordi jeg også nu skal efter... Den var ikke engang særlig god, den vi... Nej, det var den, han fik. Den var okay, men hvis vi... Den var faktisk rigtig god, men hvis vi kunne sagtens finde noget, der er meget bedre. Så herom har vi fået en 50'er, og der har jeg også set nogen, der var endnu mere end 50. Og hvis vi får det, så tror jeg en lille smule, vi løber ind i problemer med vores heste. Jeg tror simpelthen ikke, de kan klare det. Men lad os gå efter den her, selvom den bliver bare totalt overbet. Det er stensikkert. Nej. Hvordan? Vi fik den for hvad? 5.000? Det var ingen penge, mand. Nice. Så vi kan få herd size til 30.000. Vi kan få speed til 25. Okay, jeg tror simpelthen ikke, det er pengene værd. Det eneste, jeg tror, måske kunne være pengene værd, det var det der døde her. Men jeg tror faktisk, vi er bedre tjent med vores... Jeg tror, vi er bedre tjent med vores scanner. Meget bedre tjent. Alright. Vi kan ikke gøre det. Jeg vil gerne lige se, om der var et diamantikon, måske. Ja, der er nemlig noget. Okay, kan vi nå ind til? Lad os gøre det. Hvorfor kan jeg ikke sige dæk? Det mere stille her... vi skal først lave en township... Crap. Stock auction. 3%. Vi har væsentligt flere penge, end vi havde sidst. Jeg tror, vi siger 20.000, så tager vi den. Hvis den kommer dernede. Det er ikke sikkert. Der. 18.000. Det er en god pris. Det er overhovedet en god pris. Det er en kæmpe... Men nu har vi 3% shares. Og hvis vi bliver... Vi har ikke andet at bruge penge på lige nu, tror jeg. Jeg tror, det er en god idé... Bare at hårde penge til shares. Shares. That's what we want. Dowser. Måske skal vi have opgraderet vores dowser speed egentlig. Det kunne godt være. Vi glemte at se, om vi kunne få en god pris. Crap. Er I så finde olie, mand? Der er bare ingen olie her. Skal jeg skrive det? Ja. Okay, sætter vi ind der. We need the scan, man. Hvor går det derovre? Der er ingen skide hen derovre, mand. Ingen har nogensinde fundet så meget olie. Hele Turmoils historie er der aldrig nogensinde nogen, der har fundet så meget olie på en gang. Det er helt sindssygt. Det er vanvittigt. Det er cray-cray, som de unge ville have sagt det. Det der, det er cray-cray meget olie. Det må I give mig. Cray-cray. Okay, vi skal have flere heste. Flere heste. Kom nu. Det er. Vi vil gerne have 2 heste mere. Og vi vil gerne have upgrade all of your wagons. Upgrade my wagons, man. Okay. Så er vi i gang. Jeg tror allerede nu, vi er nødt til at opgradere den her, hvis vi skal være sikre på at få alt det her olie op, inden... inden løber ud. Prisen var spæd herovre. Altså herovre. Lad os købe 2 mere, så vi har 10 heste. Hvorfor ikke? Bare fordi vi kan. Bum, en dag som er ned, og så lad os få fundet din olie her. Please ikke en sten. Nice. Kaps. Hvorfor er der sådan en stor kappe udenom? Nogle gange så er kappen helt udvandt helt vildt stor. Nogle gange er helt vildt lille. Okay. Lad os få lavet den her taktik igen her. Der. Okay, du fundet olie der. Det er faktisk helt perfekt. Må ikke den er lige her. Okay, så vi skal udenom den der på en eller anden måde. Crap. Okay, man har vi penge til. Alright, så vi er nødt til lige at stockpile noget og sælge noget olie, og så kan vi bruge noget. Vi kunne godt bruge noget af vejen allerede nu. Ja, okay, prisen er god herovre. Alle sammen sælge derovre. Bum, og lad os få både hernede. There we go. Nej, vi skal have flere heste. Du har ret spil. Flere heste. Mange flere heste. Okay, så nu får vi lige max heste en gang her. Max heste. Sådan der. Boom. Fordi så kan vi koncentrere os om, for det første at finde det sidste olie, og få opgraderet vores pipes her. Den der for eksempel, den her.
den her. Den her skopper der også, fordi den her ser også okay stor ud. Jeg ved ikke, hvor stor den er nu. Den kunne godt være, at den ikke var vildt stor. Men jeg tror og håber på, at den er mega stor. Hvorhen? Der. Og i midten af det hele. Åh, oh no, vi har ikke nok heste. Hvor er det sindssygt. Vi har så mange heste, og det er ikke nok, mand. Den er der. Alright, så vi bor ned og fanger den der. Crap. Jesus Christ, det går stærkt. Okay, skal vi... Jeg ved ikke, om... Lad os gøre klar til at stoppe noget mere. I tilfælde af, prisen lige pludselig bliver lort. Sådan der. Og der er også mere ned, så vi ser på, at vi har fundet al olien i hvert fald. Jesus Christ. Okay, hvorfor sælger vi ikke herovre? Hva? Forklar mig det spil. Fortøm de der, mand. Kom nu. Det er helt åndssvagt, så meget olie, der kommer op her. Vi skal måske have den der, så vi kan lukke for vores valves, men den tror jeg ikke, vi kan få endnu. Den kan vi ikke få endnu. Alright, det er også fint. Vi skal nok ikke opgradere mere her. Vi skal ikke opgradere flere rør. Det bliver lort. Okay, skal vi se, om der kommer en bedre pris? Oh no, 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 no. Jesus Christ. Kan vi få en sige? Der er lige plads. Der er lige plads til en der. Bum. Okay, lad os se, om vi kan få en... Nu sætter vi ikke for at få en awesome pris. Oh no. Eller vi løber tør for siloplads. Det er selvfølgelig også. Det gør vi måske. Den der stiger nu. Okay. Lad os lige se, hvor langt den op den kommer. Sådan der. Nu. Selv. Bum. Okay, og så kan vi få den her herned. Lad os få den derovre i. Så vi kan hjælpe med at få tømt den her kæmpe store en. Opgå der. This is good. This is great. Sådan der. What? Vi kan opgradere dem endnu mere. Vi skal sådan set bare have olien op nu, ikke? Sådan der. Like this. Alright. Stop. Okay, vi er oktober måned. Vi har november til at få olien op, og så har vi december til at få en awesome pris. Pris. Ja, den stiger under. Sådan der. Giv mig en god pris. Vi skal have solgt det sidste olie her. Okay, vi gør det nu. Lad os mig, fordi prisen er forvejnet igen. Crap. Men det er fint nok. Det går stærkt med at sælge det sidste olie her. Og vi har tømt helt området. Boom. Ikke sådan awesome pris til sidst, men okay. Det var ganske udmærket. Vi har tjent igen næst tæt ved 40.000, fordi vi får også bonuserne lige nu. But 3.000.2. Hvad er det for en, vi mangler? Nå, det er fordi, vi sluttede den i december måned. Crap. $1.000 wasted. Okay, lad os prøve at se. Ja, en klar førsteplads. Jeg synes, selvom det er expert mode, så synes jeg faktisk, vi gør det rigtig, rigtig godt. Vi ligger i førstepladsen, vi har flest stocks, vi har flest penge, vi har ikke flest penge. Men jeg synes, vi gør det godt. Anyways, dudes, hvis I gerne vil se mere tømmer expert mode, så kan I vise mig som altid ved at smide et like og en kommentar lige nedenunder. Tusind tak, fordi du så med i serien, dudes, så sætter jeg kæmpe meget pris på, og jeg håber helt vildt meget, vi ses i næste afsnit.